Fra 50 kvadratmeter til 500 kvadratmeter på 5 år. Det er en imponerende rejse. Jeg hedder Tommy, jeg ejer af Form 3. Jeg hedder Mette, jeg er indehaver af Frøken Himmelblå i Kolding. Jeg har flyttet og udvidet min forretning 3 gange, og hver gang har jeg haft fat i Form 3 og fået dem til at hjælpe mig. Det har jeg, fordi at de har stor erfaring med at indrette modebutikker rundt omkring i Europa. De har fingeren på pulsen, og de ved lige præcis, hvad det er, der rører sig, og hvordan det skal sættes op. Jeg har selv nogle idéer til, hvordan min forretning skal se ud, men Form 3 kan lige knække den og give mig noget indspark på, hvordan jeg lige sådan får en pæn butik. Da jeg udvidede butikken her i november, skulle det gå ret stærkt. Jeg ville gerne åbne en butik til julehandlen, så vi havde faktisk kun lige lidt over en måned til det. De knoklede hårdt for, at min butik skulle være klar til åbning. De holder, hvad de lover, og de yder altid det bedste, de kan. Og man er sikker på, at det er kvalitet, de leverer. Jeg tror på, at opskriften på retail er at skabe en oplevelse. Og den skal bestå af, at man får den bedst mulige service, man har den bedste varepakke, og man har den rigtige indretning. Suppleret med en digital platform, så har man den helt perfekte cocktail. Indretning handler ikke kun om det æstetiske. Det handler også om at bruge kvadratmeterne på den bedst mulige måde, lave den bedst mulige varepræsentation. Det er meget vigtigt for Form 3, at vi laver en indretning, som skaber værdi for vores kunder.